Jeg bliver tonset. Hvor fuck blev min bullet af, mand? Altså, Pushing jungle. De pusher jungle. De kommer bag fra... Kitchen. Oh, kitchen. Come in. Ja. Ah! I kinda wanna try and just run out A. Do you wanna go fast, ramp? Yep. Just go, just push, just smoke the molly. I will run as fast as I can. Yeah, I'll do 2 flashes for you, just go. Yes. Close one. Savage. Let me get it. Så tag det. Nej! Five bullets. Jeg tror ellers du... If someone wants Hvad? Kommer ned, Donner. Gå ud og one-tapper ham. Jeg går ud og fucking one-tapper ham. Jeg håber det bliver skidt nu. Det gjorde han også. Er vi seriøse lige nu? Mika! Så. He's doing AD, man, shooting! Hey! Jeg gider ikke det her spil. Jeg gider ikke. Jeg fucking unloader min pik ind i hovedet på en fucking nyfødt baby. Watch out. Se. Fucking! Ja, i min numse, så kan du lære det. Det var et meget sås til det der. Kan du prøve at komme ud? Hvordan fuck er det ikke et HS, mand? Jeg forstår ikke en fed skid af det her fucking lortespil, mand. GG guys. Hvorfor bliver vi ved med at spille det? Hvorfor køber vi skærme, der er bedre til det her spil? Hvorfor køber vi skills i det her spil? Nå, en kommer lang. Low. Nej, det er ham. En kort. Gider han da dø? Hvad fuck den fede app, mand? Hvad fuck er det spil, mand? Jeg er målet. I think one barrels. Hvor er du heldigt. Jeg registrerer det. Running Ingen A. short. Fuck ham, da han er varm. One lower dead. Ja, det. Ah! Dø, din bitch! Hvad satan? Jeg har Jeppe, 239 din murstenslikker. utility damage. Nu dør gul til pet. Okay, Yellow, can you activate, dude? Why the fuck are you so slow? And so shit as well.
Oh, du lige fucking cherry on top, det der goddamn. That tickled me funny bone. Jeg er ikke med dig, Jannik. Nej, men jeg bliver også bare skudt igennem en milliard fucking smuk. Coming under now, coming under now. Smider lige headset. Nader den! Nå! One under. Top midbox, Emil. Jamen, kan du bare gå tilbage i konten lidt der? Nej, jeg kunne ikke. Why? Fordi der er digler top midt, der rammer mig pinpoint accuracy igennem smoke. One was top nuts. Hvorfor tror du? Vil jeg se, om jeg kan hjælpe. Igen. Go under. Hvordan fuck er det mig, der bliver one-digget med 3 mand foran mig? What? En her. Det var det, jeg sagde, din idiot. Jamen det... Fuck dig. Lad os Vader. Altså, jeg har ikke blevet med knipper. Nu tager du kraften og stopper den pik op i munden, din fucking The fuck right off. Get out ramp. Nice smuk. Jeg pusher bag mig. Kunne vi dø? Åh! Der er en stor bid af mine fingre nu. Han er tilbage. Han er Hvad er der? tilbage igen. Han holder mig. Ude. Hvordan er han kommer der? Men... Hey! Hvordan med? Op og ned. Oh my fucking... Damn. One mid, you saw him. Okay, I missed my smoke, sorry. Fuck, hvor er det sent, han render stairs. Short one. Palace one. Den fucking timing, man! In the kitchen. I'm so bad at the game, man! Behind, One close. short. No! Hvordan Ja, ja. fuck er det ikke... One car. Hvad? Var det dig, der lige udlagde et eller andet, Jeppe? Måske. I don't see ramp. One ramp, no mind. En Du ude. bliver fast af. Et twist. Fast af. Tag lidt. Gider han da godt at fucking dø, den... Wow. Møde, mand. Jeg gør det hver runde. Der er no fucking way, jeg gider ikke mere!
Okay, hvorfor skulle jeg flashe Shadik? Hvad har jeg gjort? Flyt dig! Kraftedeme smelter fed, mand. Nej! Nå! Er lot med. Jannik. Jamen, jeg ved ikke, hvorfor jeg er så god til at flash ham lige nu. Det er sgu også mig, din abe, når det er. Jamen, det er Der er en grund til, at jeg siger til dig, når du lige pludselig har fuld flashet mig og siger, hvorfor flasher du der? Siger du, jamen jeg har ikke set det. Nej, brug din fucking minimap! Der er en grund til, at du har det, din abe. Stop fucking. I flash. Dadai. Dadai. Lad os da jungle. Nice jump. Ja, sødt stadig kom. Kill stairs, fire. Fuck's sake, man. Fucking shit. Side one. I er bold. Nice. Connect, man. Just blind the bomb, stop fighting! Nice take. Nice, last city. Nej!